Så for at dokumentere. De er i gang med at vaske op. AGF, det er altid bag. Det er rent op fra. Det er godt halvrent. Hvorfor er det der for den, du har ørerne på? Den er god, den her. Den er lige brønt flot. Ja. Ej, så ham Brian Bo, der den er i gang med. Ej! Hold kæft, en håndværker, mand. Fremme, og den er fremme med Bogø. Og se lige Brian Pohl, han har aldrig haft så smukt et hår. Så kommer det damerne, de vil have til Bogø. Har vi Bogø herinde. Så er Multi sgu i gang med teltet. Ja, de to andre bjørn, de har lagt sig til at sove. Bjørn der er fuldstændig på ødelagt det hele. Hva? Med håndværk og røv og det hele. Nu må vi heller lige have Multi ind og lande sig. Ja. Skal vi lige tage, er der nogen der lige kan give mig en rundvisning herinde i teltet? Ja, det er ikke klart. Det er sataneme. Det er sgu det damerne de vil have. Så er den god, så ja. En lille bitte rapport for de glade drenge på tur. Okay, det er godt. Så er Allan godt nok på Bogø. Og så er han færdig med at køre lidt rundt i markeren. Det må man sige ja til. Og så Brian, nu er byen sat ved at komme tæt på dig. Hvad sagde den? Det er sådan på sulten bjørn herovre. Skål. Vi har lidt regnet med. Der bliver sat med det game spalrøvhul der. Og Brian, han er selvfølgelig blevet her røvhul. Han ser, det er sådan en lille røvhul. Ja. Det her er vores fine kabine. Igen i den anden.
for at se, hvor det skulle være de gamle. Det er der også, hvor ringer den.